alle sammen. Så skulle der gerne være hul igennem til mit allerførste webinar på LinkedIn, altså en LinkedIn live. I må meget gerne lige ned i kommentarfeltet vise mig, at der er hul igennem. Jeg har allerede testet lidt med nogle af men, men, smid gerne lige en kommentar, så at jeg kan fornemme, at der er folk med derude. Nu synes jeg næsten lige, at jeg fik lavet sådan et øh, sådan helt øh, lounge-musik-tema øh, her, som blev, så det blev sådan lidt Eurovision-agtigt, men det er jo ikke det, vi skal i dag. Det her, det er allerførste gang, jeg prøver at lave sådan noget øh, webinar-noget her. Men øh, ind, ikke des mindre, så skal det afprøves, fordi det er simpelthen bare en nemmere måde for mig at få en masse værdi ud til så mange iværksættere som muligt, og det er jo det, jeg gerne vil med Founder Mentor. Jeg hedder Katarina Christiansen. Øhm, til daglig så arbejder jeg med iværksættere i sådan det helt store spektre af iværksættere. Der helt fra sådan en tidlig idé fase til helt op i overgang, altså på deres vækstrejse, hvor de overgår mere fra founder til leder. Mit særlige speciale, min rådgivning er, at jeg tager enormt meget udgangspunkt i mig selv og min egen rejse, og jeg er en kæmpe nørd, når det drejer sig om founder -adfærd. Fedt at se i med derude. Så min baggrund for at sidde her i dag, er, at jeg er kreativt uddannet, og det har altid ligget til mig at være enormt entreprenant selv. Jeg har haft gang i så mange forskellige tanker og projekter gennem tiden, og på et tidspunkt, da jeg ikke rigtig lykkedes med noget af det, så valgte jeg simpelthen at studere iværksætteri, fordi jeg gerne vil have redskaberne til, rent faktisk at lykkes med noget af det, jeg kaster mig over, og så give mig selv muligheden for at leve af det, som jeg egentlig brænder for, og og drømmer om, fordi det er sådan, jeg får den fedeste hverdag, øh, som overhovedet muligt. Jeg har siden da jeg startede min første virksomhed, eller startede selvstændig i 2017, og jeg har faktisk aldrig prøvet at leve som andet end selvstændig, eller i, som en del af en, en startup-rejse med nogle andre. Så jeg har både været selvstændig inden for digital marketing, jeg har senere hen blevet jeg lidt headhunted til sådan en CMO-position i et softwarefirma, hvor jeg også blev medejer af, da jeg var 25. Øhm, og var der lidt over to år, og fik lov til at prøve alle mulige kræfter med at gå fra, fra startup til scale-up, og, og, sidde med alle hættene på, som man har, når man, når man driver sådan et, et, et startup sammen med et, et lille team. Jeg, senere hen så blev jeg optaget i, i Innovationsfondens mentorkorps på det, der hedder InnoFounder, som den, som den øvste mentor øh, nogensinde, hvor jeg det sidste års tid har haft ansvaret for Fyn og har fulgt øh, 11, 11 teams på sidelinjen. Og jeg følger så mange teams, som jeg har gjort, og og, og og alle dem, jeg har været mentorer for gennem tiden. Det er der ligesom kommet det her standardmateriale ud af, som jeg kan give fremmer til, til alle andre iværksættere derude, nærmest uanset hvor man er på rejsen. Fordi mit, det er ikke, særlig, det er ikke så branchespecifikt, det handler mere om mentaliteten. Og al undervisning, jeg også laver på daglig basis, det handler om, at jeg underviser i iværksættermentalitet. Så nu prøver vi lige at... Altså, det er jo sådan helt dj pult her, sådan bag til, så jeg kan jo sidde sådan og styre rundt med alt det her øh, ja, skærmfordeling og det. Men i dag skal vi snakke om do's and don'ts i opstartsfasen, som jeg fik ideen til at lave til et webinar, efter jeg havde været oppe og præsentere det i Studentervæksthuset i, i Aarhus på VIA University. Øh, deroppe. Og det er jo sådan noget af det, jeg render også og laver lidt ved siden af. Det er rigtig vigtigt af i dag, at... Øh, Send mig endelig noget feedback på det her webinar, send mig endelig idéer til, hvad jeg ellers kunne lave webinar omkring. Jeg har sindssygt meget materiale liggende, så jeg kan næsten altid strække et eller andet form for noget, noget generelt sammen til jer. Men tilbage til, hvorfor vi er her i dag. For vi er her for at få nogle generelle tips til do's and don'ts i opstartsfasen, og nogle, nogle, noget godt mindset at gå på sommerferie med, som kan kan give dig sådan en, en bedre entreprenant øh, retning på, øh, på det, du gør. Nu skal vi lige finde ud af det her her. I skal huske, ved siden af, der har jeg jo en YouTube-kanal, hvor jeg er i fuld gang med at producere en masse videointerviews med eksperter, mentorer, andre founder, og det er både generelt materiale, men så er det særligt også materiale, som giver et transparent indblik i livet som iværksætter, og også iværksætter på en vækstrejse. Så jeg taler også med folk, som, som er ved at blive ledere, eller oplever den her overgang fra, fra founder til leder. Så følg endelig med inde på YouTube ved siden af også. Godt en lille smule mere om, hvorfor jeg har kastet mig ud over Fagnamenter, det er fordi, at vi har et iværksættermiljø, som er hårdt præget af stress og mistrivsel. Og det er vi simpelthen nødt til at gøre noget ved. Og måden vi kan arbejde med at reducere mistrivsel og stress inden for iværksættermiljøet, det er ved at arbejde med os selv og vores egen selvbevidsthed som founder hvad vi er gode til, hvad vi ikke er gode til, så vi kan skræddersy og strukturere en hverdag omkring det projekt, vi har kastet os over. Og det er rigtig, rigtig vigtigt indledningsvis at arbejde med sin egen rolle i, i det iværksætterprojekt, fordi det jeg har oplevet som founder-mentor, er, at det er founder der i høj grad nogle gange bliver virksomhedens egen flaskehals, altså virksomhedens egen begrænsning i at lykkes. Jo mere vi arbejder med os selv forstå os selv som entreprenante individer, jo mere kan vi forme en rejse tidligt, hvor vi ikke ender med at blive malet op i et hjørne, hvis vi lige pludselig får hul igennem til vækstfasen. Fordi det er det, der givetvis sker mange gange. Det er når en rigtig, rigtig god idé, den forfat. så er det det, man som founder kan blive ramt af det her fremskyndede lederskab, hvor man overnight simpelthen bliver gjort til founder, og lige pludselig har rigtig meget ansvar over for en store co-founders, praktikanter, de første ansatte, som man hver dag skal opretholde en facade over for, fordi man skal holde momentum i den her fremadstormende virksomhed. Og der er det, og der er det så meget elementært, en øh, person, der bliver offret i den del af rejsen, og det er founder selv, som ikke får tiden til at dyrke sig selv i det, og må, må tilsidesætte sig, måske i en, en årrække, for at passe på, på virksomheden, når den, når den vækster stødt. Så vi skal have noget fokus på livet som iværksætter, livet som en, der hurtigt bliver gjort til leder, og vi skal have meget mere support og transparent, transparens ud i det her, frem omkring det her med at være leder under så, så hård en rejse, så vi lige netop kan støtte hinanden og, og hjælpe hinanden, og sørge for at facilitere et forum, hvor det er okay at sige, at det her det er altså ikke så fedt, det her, det er bagsiden af, af min millionrejse. Yes. Som jeg lige nævnte før, jeg hedder Katarina Christiansen, og jeg har, øh, ud over at jeg er uddannet inden for design, så har jeg taget et, et speciale i iværksætteri, og det er også derfor, jeg har en lidt mere sådan analytisk og metodisk tilgang til iværksætteri, og det er derfor, jeg er, god til at måske også spotte mønstrene i, hvad er det for nogle founder, det lykkes for, og hvad er det for nogle founder, det ikke lykkes for. Og begge dele er jo lige interessant, og noget vi kan give videre til andre. Som jeg sagde, så startede jeg selvstændig i 2017, og lever stadig som, som selvstændig den dag i dag. Mit, øh, mit afsæt er som sagt baseret på mig selv, og min egen erfaring, og så alt det, jeg har gjort som, som mentor ved siden af. Og jeg har samlet det her som surium til jer i dag. Agendaen for webinaret her er, at vi skal igennem tre dele. Vi skal igennem del 1, som handler om de her do's and don'ts i opstartsfasen. Så det er fem do's, jeg har, og to don'ts, jeg har. Så springer vi over til en del 2, som er lidt kortere, som er det her med at navigere i det ukendte, og det her med at rejse sig fra fejl, fordi det er simpelthen number one core egenskab, som du skal træne og blive ved med at træne som founder, for at øge ligesom, din øh, persistence eller din, din, din evne til at være i den her sådan startup tilværelse den sidste det jeg vil slutte af med det er at arbejde med din bevidsthed og din egen motivation og, og demotivation hvordan du bliver opmærksom på den og hvordan du så gør noget ved den i opløbet så den ikke netop går hen og bliver en flaskehals for dig senere hen fordi du ikke selv er bevidst omkring at du er begrænsningen for virksomheden så lad os hoppe ud i det. Vi starter her med vores do's and don'ts i opstartsfasen. Opstartsfasen den kalder jeg også for bumlefasen. Bumlefasen, det kalder jeg det, fordi at man man virkelig sådan vælter rundt, øhm, når man lige har søsat et et nyt firma, og man skal prøve at finde et et sted, hvor det kan stå og leve, så er det sådan en meget undersøgende fase, man øh, man bevæger sig i, og det er sådan et det er sådan et ret svært space, og det er også et ret stressende space at befinde sig i som founder, fordi du skal både rykke virksomheden frem men du skal også på en måde holde det bredt nok til at du kan undersøge hvilke muligheder du har. Det er ligesom en hver anden kunderejse, hvor vi kan forestille os sådan en en, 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 en trekantet øh, traktmodel. Man starter bredt, og så bliver man skærpet og mere og mere skærpet i sit fokus. Og til sidst, så har man det bare på formel, hvordan man skaber værdi for en helt bestemt defineret målgruppe. Men i starten, når man når man, man starter et firma, så kan man sagtens gå ud og have en antagelse om, hvad er det for et produkt, man gerne vil lave, og hvad er det for en målgruppe, man mener, at det giver mening for og skaber værdi for. Men det er ikke nødvendigvis sikkert, at man har ret i det, hvis det er nogle antagelser, som er baseret på ens egne subjektive holdninger. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at man forholder sig nogenlunde bredt og ydmygt i hele opstartsfasen, men selvfølgelig ikke forglemmer, at man også skal rykke sig fremad, og det er jo fordi, at vi har en anden faktor, der er i spil, når man starter et nyt firma, det er, at man har noget, noget runway, altså man har nogle penge, som man ligesom er beregnet, at man kan leve for i en vis mængde tid, hvis man altså ikke har noget indtægt i det her firma, og det, det løber man jo tør for på et eller andet tidspunkt. Og så er der også ens egen tid og energi brugt i det. Den kan man altså også løbe tør for som founder, hvis ens opstartsrejse, den bliver rigtig, rigtig hår, rigtig svær øh, og rigtig sådan prøvende for en, så kan man ramme en burnout øh, hurtigere end hvis man altså oplever noget, noget succes sådan rimelig hurtigt i, i, den, i den indledende del. Så det er sådan en god blanding af, at man skal forholde sig undersøgende. Og kritisk omkring ens egen antagelser Men man skal altså også prøve at rykke sig fremad Det er bare så man ikke løber tør For sin egen tid, energi Og, og penge at og, og leve for og, det. og selv den dag i dag Hvor jeg har prøvet mange forskellige ting Og jeg har siddet med mange forskellige Founderteams I alle større, alle mulige størrelser altså Et co team på seks personer øh, internationalt danske Folk der er sprunget direkte ud af studiet øh, DTU-lektorer, der prøver, der, der starter firma. Altså, jeg har arbejdet med alle founder, og den her fase, den er bare svær at være i, men det er noget, man skal prøve at holde sig selv i, den her kritiske og ydmyge del i starten, hvor man sørger for, at de antal, som man selv gik i markedet med, de rent faktisk bliver bekræftet eller afkræftet. Og her kommer der derfor nogle tip til, hvordan du forholder dig sådan lidt mere konkret til den her bumlefase, som jeg kalder det. Tip 1 og 7 er, at øh, du skal være god til at lave en kreativ inddragelse af brugere og kunder. Det handler om, at du skal skabe en mere direkte kanal mellem dig, og så, øh, og så den målgruppe, du ønsker at supportere, så du kan få noget relevant feedback løbende, men allerede fra start. Du skal finde nogen, der tror på, på dig og, og på, på konceptet tidligt. Og hvad er det så, jeg, jeg mener med det? Nu må bare tage udgangspunkt i Founder Mentor her, som jeg selv har startet. Rigtig, rigtig hurtigt øh, efter, at det blev startet, så begyndte vi at køre noget annoncering omkring konceptet. Faktisk inden vi byggede de, de første dele færdigt, så begyndte vi at køre noget, noget marketingkampagne, hvor vi bare egentlig fortalte om, om konceptuelt, hvad vi havde tænkt os at lave. Og så, kunne, og så lavede vi en lead sign-up-formular, hvor at folk, der havde interesse for det, vi var i gang med at skabe, de kunne være de første til at høre, når vi så gik i luften det affødte også, at der ligesom blev dannet en større sådan interagerende målgruppe omkring founder Mentor, som jeg så kunne trække på og involvere feedbackmæssigt i, i det, jeg havde tænkt mig at skabe med konceptet og de dele, konceptet skulle bestå af. Ydermere så satte jeg ret hurtigt et, et, et et og flere events i søen, for simpelthen at have noget fysisk interaktion med målgruppen, og for at se, hvordan målgruppen rent adfærdsmæssigt responderede på det, jeg præsenterede dem for. Fordi det er jo her, vi ikke kan bare bruge en survey. Jeg har, jeg har et mantra, der hedder Fox Surveys. Ej, det er lidt hårdt sagt. Men det er simpelthen fordi, at jeg, jeg møder så mange, som tror, at de kan regne adfærd ud, ud fra at faktisk at sætte en survey i søen. Og, og det kan man bare ikke, fordi vi mennesker, vi svarer ud fra, hvem vi ønsker at være. Vi svarer ikke ud fra, hvad vi reelt set vil gøre i den givende situation, hvor vi vil blive udsat for tingene. Og det er derfor, at man I skal forholde sig meget, meget kritisk til service i den indledende fase. Det er meget bedre, hvis I på en eller anden måde kan skabe et rum for, at I kan se den, den helt nøjagtige målgruppe, se hvordan de de udfolder sig og interagerer med dit produkt. Det kan jo både være, at du har noget fysisk, det kan også være, at du har noget rådgivningsmæssigt, men du er nødt til at være kreativ omkring og regne ud, hvordan du får den mest reelle respons på det, du gør. Du skal jo holde dig langt væk fra at snakke med dem, vi kalder for de tre F'er, friends, family and fools. De er der for at supportere dig, de er der for at støtte dig, og de er og de vil gerne se dig lykkes med det, du gør. Du er nødt til at finde nogen, som er fuldstændig unbiased, som ikke har nogen relation til dig, og så se på, hvad de synes om det produkt, du kommer og tilbyder. Og så må du finde en måde, hvordan du kan komme i kontakt med den her målgruppe på, og hvordan du ligesom kan facilitere et sted, hvor de kan give dig en åben og ærlig feedback. Vejen til den åbne og ærlige feedback, den kritiske feedback, som du kan bruge til noget, og som du skal være god som founder til at opsøge, den er svær, men den bunder rigtig, rigtig meget i dig selv og din egen adfærd og din egen evne til at i tale at du ønsker kritisk sparring og at ærlighed er velkommen hos dig. Hvis du på nogen måde indikerer, at du sætter paraderne op over for folks kritiske sans, eller det de giver dig, så vil de lynhurtigt mærke det på dig, og så vil de pakke deres ærlighed væk omkring det. Og det er den værste situation, du overhovedet kan befinde dig i som founder, og du gør dig selv en kæmpe bjørnetjeneste ved at prøve at beskytte din egen antagelse på den måde. Så hvis du får en fornemmelse af, at folk ikke tør at være ærlige over for dig, hvilket er meget naturligt, at man gør det, fordi man prøver at passe på sit hjertebarn og sig selv, så skal du virkelig arbejde med det aktivt hurtigt, få elimineret det omkring dig selv, så du sørger for at give folk ros og, og taknemmelighed for, at de har været ærlige over for dig, med den sparring, de kom med. Fordi det er det, der kommer til at redde dig i sidste ende. Det er helt fuldstændig katastrofalt at se på startups og iværksættere, som simpelthen kommer altså, hal, halvt år langt ind i deres opstartsfase, og stadig ikke er i kontakt med den reelle brugerfeedback derude, den reelle kritik af, af deres produkt. Den er rigtig, rigtig svær at samle op derfra på, på, på 6. og 8. måned, hvor founder-teamet bliver bliver mere og mere drænet måned for måned, og, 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 og mister mere og mere tiltro på sig selv. Så få arbejdet med det her hurtigst muligt. Nummer to. Test hurtigt og konsekvent. Den lander sig en lille smule op af det forrige, jeg lige nævnte. Du har brug for data, som du kan analysere på du har en antagelse, eller en række antagelser, du går i markedet med. Altså dig, der har en subjektiv holdning til, hvorfor du tror, at det her det er en god idé. Der er flere forskellige måder, man kan havne som iværksætter på. Der er nogen, der gerne vil være iværksætter, så de jagter at finde en god idé, og den tager de ud for deres eget levede liv, og mener, at det er en god idé. Det er den mest farlige form for iværksætteri, hvis man ikke er god til at få rigtig, rigtig hurtigt testet af, hvorvidt at den tanke man har om en ny produkt og løsning, den rent faktisk har holdt i markedet. Så er der de typer iværksætter, som måske har levet i en corporate karriere, eller de har set et problem indefra og har fulgt det i mange år, og så springer ud med en løsning omkring det problem, fordi de rent faktisk har set et problem, der ikke er blevet løst i mange år. Hvis du kommer af det første afsæt, hvor det handler om, at det primært er at dig, der synes, at noget er en, en god idé, så stiller det rigtig, rigtig store krav til det tip, jeg netop sætter ned her, som er det her med at teste hurtigt og teste konsekvent. Test hurtigt og test konsekvent handler om, at du er nødt til at forholde dig til benhård, rå data, der af- eller bekræfter det, du selv tror. Og det stiller også en lille smule krav til din evne til at droppe perfektionismen, fordi at perfektionismen er desværre det, jeg ser dræbe rigtig, rigtig meget i værksætterstrategi. Det er, når man bruger enormt meget tid og energi på at forfine noget, så længe at man kommer så mange måneder ind i forløbet, at man simpelthen har kostet, kostet sig selv tid og penge ved at sidde og forfine, og nu med noget, i stedet for bare at få det i sin rå form ud og leve, og i direkte kontakt med målgruppen. Det kan være enormt hårdt at overkomme den barriere, der er i, at, at lancere noget, før man egentlig synes, det er klart. Men jeg lover dig for, at det er her, du finder simpelthen, øh, du finder genvejen til at lykkes som iværksætter. Det er den dag, at du får smag for at sætte noget ufærdigt, hurtigt i søen, så du kan se, hvordan verden reelt set forholder sig til, til din idé. Og det er jo også noget med, at, at det du har tænkt er den bedste version i dit hoved, er nødvendigvis ikke den bedste version. Hvis vi kommer med, med et helt nyt produkt i markedet, så er der jo faktisk en, så kan vi godt synes, at det groft sagt skal formes på en helt bestemt måde fordi at det er det, vi har set andre gøre. Men nøglen til den gode innovation, hvor du både indfrier lige så meget værdi, som konkurrenterne gør, men faktisk også mere værdi, end konkurrenterne gør. Nøglen til det ligger i at innovere på alle dele af værdikæden, alle dele af brugerrejsen omkring dit koncept. Øhm det kan være, at øh, din ydelse er en serviceydelse, hvor du bruger dig selv som produkt. Så behøver så kan det være, at din, at du kan innovere allerede på din, øh, de ekstra tiltag du laver, øh, måden du faciliterer din målgruppe på. Du, du, du skal huske på, at du kan der er der er et kerneprodukt i din service, og så er der alt det du ikke selv havde tænkt kunne være en god idé. Og, dem skal, den, og det skal du finde frem til sammen med, sammen med din kunde. Men lige for at vende tilbage til det konkrete tip her. Test hurtigt, test konsekvent, få noget i søen, så, så snart du kan. Tip nummer tre, det er stærke partnerskaber. Jeg bruger det selv uløseligt. Stærke partnerskaber handler om, at når du som founder starter en virksomhed, så er du måske dig, du er måske to co-founders, du er måske et team på tre co-founders, men det er jo givetvis ikke særlig mange kontra alt det konkurrence, du er op imod, som står med et helt maskineri af en medarbejderstab, som du skal konkurrere mod. Måden en iværksætter kan spille sit eget team større på, det er at lave alliancer med andre virksomheder, som har tilsvarende målgruppe som dig, men måske tilbyder en række services, som du ikke indfrier. Men I jagter at skabe værdi for de samme mennesker, og derfor giver det mening for jer at lave noget sammen og følges ad i den her rejse. Du kan også finde partnere, som er langt mere veletableret end dig, som måske står meget stærkere økonomisk, end du gør, men du kommer med noget nyt, du kommer med noget innovativt, du kommer med noget, som deres store maskineri, deres mastodont af en virksomhed, ikke vil kunne rette sin virksomhed hen imod, fordi det vil tage det vil tage seks måneders forhandling på, på, corporate niveau, at, at kunne indfri den værdi, som du som en lille, agil, hurtig virksomhed kan, kan indfri langt hurtigere, end de kan. Deraf er det meget smartere for dem at lave en alliance med dig og koble sig på den værdiskabelse, du kommer med. Og så kan de måske støtte dig med penge, ressourcer, mandskab, lokation, øh, forplejning. Helt konkret så har jeg for eksempel bare, øh, selv brugt det. Jeg har lavet nogle events, der hedder Founders Afternoon, og dem har jeg lavet i samarbejde med Deloitte hvor vi altid holder til lokationsmæssigt, øhm, og det stiller også forplejning til rådighed for mig. Det er en gensidig værdiskabelse, som, øh, som vi har aftalt, hvor vi, vi begge to får noget ud af det. Og så føler jeg allerede som founder, at mit team er større, og der er flere, der hjælper mig med at nå mine mål, og der er nogen, jeg kan udlicitere opgaver til. Du kan jo selvfølgelig lave lige, altså lige så mange partnerskaber og alliancer, som du har lyst til men, men, jeg vil dog altid vouche for, at kvalitet over kvantitet. Heller find at der er nogle virkelig gode kernepartnere, hvor I, I, dyrker et stærkt, stærkt gensidigt partnerskab, som udvikler sig øh, over tid, og hvor I lærer hinanden at kende. Fordi det skulle jo gerne blive lidt sådan et kollegialt samarbejde hen over tid. Og og det kan det næsten kun blive, hvis I bliver ved med at arbejde sammen, og I laver bare mere end én ting om året sammen. Så find, så find en række andre aktører, der vil, der vil med dig på rejsen, som tidligt, tidligt ser, at du har en god idé, som tidligt køber ind på dig som menneske, og din passion, og den, den ild, du har i øjnene, og de tænker, det skal, det skal vi simpelthen støtte. Det der, det skal vi simpelthen være en del af og så co-create med dem, hvordan I kunne skabe noget mere værdi sammen. Jeg synes i hvert fald, at jeg har to. Jeg har i hvert fald nok en fire partnermøder om måneden, hvor vi snakker langt frem om, hvad vi ser i markedet, hvad vi ser udvik øh, udvikle sig. Og de her partnere er også rigtig gode til at opdage ting og muligheder for mig, og sende det min øh, retning, eller spille mig ind som. En, der kunne sidde i en paneldebat, eller en, der kunne være moderator for et eller andet oplæg. Så det er jo sådan et lille team, team af ambassadører, som, som tror på, at du vinder, eller som håber på, at du vinder. Fordi så falder det af på dem selv også. Så gå ud og find dig de her partnerskaber, så du også, så du ikke føler, at du er alene med din, med din rejse. Det gør rejsen også uh, lidt mere behagelig for dig at, at være i, når du ikke føler dig så alene med det hele. Og så skal du selvfølgelig huske det økonomiske fundament. Det økonomiske fundament, det handler om, at man har en, typisk når man starter en virksomhed, så, så har man en idé om, hvordan man gerne vil tjene sine penge. Og jeg er fuldt ud bevidst omkring, at afhængig af, hvilken branche man repræsenterer, så kan det være nemmere og sværere at tjene nogle penge hurtigt. Men der kan være en langsigtet forretningsmodel, som du ønsker at opnå, men det kan være en god idé at fundere ret tidligt over, hvad kunne den kortsigtede forretningsmodel være? kunne der være en version af min startup, som har langt mere kommersielt poten potentiale? Og når jeg siger kommersielt potentiale, så vil det sige, kunne der være en version af det, du tilbyder, som er meget mere salgbart lige nu og her? Kunne du lave nogle andre pakker eller nogle andre services ud af det, hvor det genererer noget indtægt til dit firma hurtigere, end den langsigtede model egentlig var estimeret til at give dig? Og ja, jeg er bevidst om, at når man lancerer en alternativ og kortsigtet forretningsmodel, ja, så flytter man sit fokus over på noget og allokerer nogle ressourcer til at løbe noget nyt i gang. Men prøv at tænk på, hvilken frihed, hvilken, hvilken rum til at ånde det, det giver dig, at der simpelthen kommer lidt ekstra likviditet ind i firmaet løbende, når, når du allerede er i gang. Det giver der bare et pusterum og et overblik uden lige og det fjerner virkelig en af de der grundlæggende helt store sådan der kan, der kan fysisk mærkes i i maven og som og som virkelig kan holde en founder søvnløs øh, om natten. Øhm, hvis, hvis der en gang imellem bare lige kommer en lille smule indtægt ind. Det er, det er en kunst i sig selv at udtænke de her måder hvordan ens firma kan, kan ændres over i en retning hvor det kan generere noget indtægt end man selv øh, hurtigere end, end man selv troede var muligt. Men det, er, men det er en øvelse og det er en disciplin som jeg vil opfordre alle i iværksættere til at at nørde og blive bekendt med. Øhm, og det er også derfor man skal huske som founder selv og gå og kigge på, hvad andre startups gør. Man skal gå tilbage og læse og nørde nogle andres startuprejser, og se, hvad man kan finde ud af omkring, hvordan andre gjorde. Drik, drik nogle kopper kaffe med nogle andre iværksættere. Hvis du sidder ude i et kontorfællesskab med en masse andre iværksættere, så snak med dem om, hvordan kom de fra A til B. Fordi så kan du måske nogle gange få gravet de der små starthistorier ud omkring, ja, yeah, jamen. Yeah, uh, jeg troede egentlig, at, øh, at vi, vi, ville, vi skulle lave øh, af løsning og sælge den på den her måde, men så fandt vi ud af, via alle vores brugertest og via alle vores partnersamarbejder øh, og al den målgruppeinteraktion, vi havde, at der var et kæmpe behov for det, vi kom med, hvis vi bare lige ændrede det over i den her marked øh, eller i den her retning øh, øh, helt konkret så kunne det være en, en software softwarefirma. At du har, bygget, du har, bygget, et stykke software, værktøj, hvor du har bygget en, en kæmpe rumraket. For eksempel, jeg arbejdede før i, og var partner i firmaet Ideal Vi havde bygget vores helt egen webshop-løsning til folk. Og vi fandt ud af, og den måde, vi solgte vores webshop-løsning på, det var uh, sådan en uh, klar, klar dig selv-agtig løsning. Du startede et abonnement på vores produkt, og så gik du ellers bare selv i gang med at bygge dig inden. Og det var, det var hele grundideen. Det var, at, uh, at vi lavede noget, der var så nemt at bruge, at der var slet ikke behov for vores hjælp i forhold til at designe den og skabe den webshop-løsning, de skulle bruge. De kunne bare klare det hele selv og se nogle tutorials og læse nogle guides. Vi fandt ud af via de opkald, vi løbende havde i supporten med folk, og den Facebook-gruppe, vi havde med alle medlemmerne i, at der var et kæmpe behov for, at man kunne få designet en løsning hurtigere. Der var faktisk rigtig mange mennesker, der var villige til at betale penge for at få en, en grafisk designer til at lave hele webshoppen for dem, så de kunne koncentrere sig om at bygge deres lager op, få styr på deres betalingsløsning, øhm, få lavet deres marketingindsats. Så de vil rigtig, rigtig gerne betale sig fra ikke at skulle sidde og bygge webshop-delen selv, men synes, at det var fint bare at drifte webshop-delen selv på den anden side. Så vi lancerede nogle designpakker og nogle design-services, man kunne bruge til lige at få kørt webshoppen i stand på. Og det endte med at udgøre en kæmpe, kæmpe del af vores omsætning, og det gav os luft til, til meget mere i opstartfasen, at vi prioriterede nogle af de her opgaver ved, ved siden af. Og det er jo noget af det, der kan komme ud af, at man, man går og snakker med målgruppen løbende og inddrager, inddrager dem i, i startprocessen øhm, og, og virkelig lytter til, hvad det er, de, de efterspørger. Godt. Tip nummer 5 af 7, det er at omgive dig med mentorer og rådgiver, og det er jo selvfølgelig klart, at jeg skal advokere lidt for den, da det jo er jo det arbejde, jeg selv har. Men grundlæggende, så er det jo altså sådan, jeg er jo både mentor selv for iværksættere, men jeg bruger altså også mentorer. Jeg har to faste mentorer, som bare arbejder med mig på sådan det mentale founderplan, og så har jeg også en række mentorer, hvor jeg sparer meget mere sådan strategisk med dem. Jeg vil sige, overordnet, så har jeg altid gang i et eller andet sted mellem 5 til ti rådgivere, som jeg omgiver mig med, som spiller mig stærkere, og som jeg lufter mine tanker, overfor. Og det kan jeg kun anbefale alle andre iværksættere at gøre, fordi ærligt talt, du står midt i orkanens øje, og du kan simpelthen ikke se skoven for bare træer. Selv en gavet en som mig, som har betragtet så mange andre startuprejser, kan heller ikke se skoven for bare træer. Når man, når man står midt i det, så synes man, at man har det fulde overblik, men det har man ikke. Og det er derfor, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man har en professionel, som kan kigge på en udefra og sørge for hele tiden lige at rette en ind på sporet. Det er også det arbejde, jeg lavede i Innovationsfonden i InnoFounder, når jeg skulle følge de her teams, de her 10 måneder ad gangen. Så var det jo, hvis man hele hjertet og så til strategien, så kan det være, at man glemmer sig selv personligt og helbredsmæssigt i den periode, så var det meget godt, at jeg som mentor lige kunne sige, hov, hov, der er der et eller andet, der er der et eller andet med dig, det kan godt være, at det hele bare kører afsted, og det er bare en stor succes, og der er momentum i det, men jeg synes at du er ved at falde en lille smule fra hinanden, hvordan, hvordan går det på, på hjemmefronten med dig, og husker du at holde ferie, øh, eller hvad med de vaner og, og hobbyer, har du noget ved siden af, så hele startupet ikke bare bliver, bliver lutter din identitet. Og det er for eksempel, det er sådan en, en, en mentor kan. Omvendt, så kan en mentor eller en rådgiver jo også være med til at, at spare med dig omkring øh, strategien, øh, og generelt er det jo rigtig godt bare at omgive sig med nogen, som også har betragtet en lang, lang række andre startup-rejser. Ikke nogen, der siger til dig præcis, hvordan du skal gøre, men udfordrer din, din kritiske sans. Jeg ved, jeg har fået for eksempel, jeg ved, jeg har fået god sparring eller god mentoring, når jeg går derfra og tænker, det var lige godt satans. Det havde jeg ikke tænkt over, og det kan jeg mærke, det faktisk irriterer mig en lille smule, det her, fordi så, så har jeg nok ikke ret i, i, i det, jeg gør. Jeg ved, jeg har fået virkelig god kritisk sparring, når, når jeg alligevel går og funderer over det resten af dagen, og og tænker, ja, det er da egentlig også rigtigt. Og det kunne da egentlig godt være, at jeg skulle sætte mig ned og faktisk få lidt mere fokus på forretningen, fordi det, det er da egentlig rigtigt, at når man ser det udefra, så fejrer jeg lidt i nord, syd, øst og vest, og der er ikke rigtig nogen, der kan forklare, hvad det er, jeg laver. Det er i hvert fald en, <laughs> grundlæggende en ret god øvelse. for folk til at pitche dit eget startup til dig. Hvis folk ikke kan forklare dig, hvad det er, du laver, så er der et eller andet grundlæggende ud at tælle din kommunikation som skal, skal skærpes, eller så skal du måske begynde at overveje at blive mere konkret og, og fokuseret, øhm, fordi folk lidt har mistet følingen med, hvad det er, du laver. Det er, en, det er nok i hvert fald min egen, øh, det er den fælgegruppe, øh, eller den, hvad skal man sige, founder kompetence, jeg, jeg, selv kæmper mest med. Jeg har, jeg lider også af, eller jeg har ADHD ved siden af, og, og mine tanker fra i en meget sådan i nord, syd, øst og vest. Så derfor opdager jeg ikke altid i samme tempo, når jeg er blevet for ukonkret, og når jeg laver for mange ting, og når der sker for meget på én gang. Og der er det rigtig godt, at jeg har nogen udefra, der kan fortælle mig, at, at nu, nu far det simpelthen ud af for mange tangenter, og det har det gjort for længe, og, og nu skal jeg altså til at vælge noget fra og fokusere meget intens på, på, på nogle andre ting. Øhm. Så der er alle mulige måder, I kan bruge en rådgiver på, og hver mentorsamarbejde samarbejde er unikt ligesom hvis man skulle finde en, en terapeut eller noget andet. Nogle gange så skal man opleve at have lidt forskellige, før man bare finder det rette personlige personlige match. Men det er i hvert fald vigtigt, at man har en ærlighed. Øh, imellem sig, så man føler, at den mentor man har, det virkelig er et safe space, det er der man kan komme og sige, jeg har sgu heller ikke styr på det, eller jeg synes det er hårdt at være leder, eller jeg er dødsens angst for at ansætte min allerførste praktikant, for jeg ved faktisk ikke, om jeg har nogen lederegenskaber, altså det er virkelig det sted, hvor at du skal komme og, og læse af, så du ikke går øh, og putter med for meget, og har du en partner på hjemmefronten, en kæreste, en mand, øh, øh, en livsledsager, så kan jeg virkelig også anbefale, at, at man ikke tager for meget med hjem og kun læser af der, men at man også virkelig bruger sine kompetente rådgiver til det. Øhm, og det og det, det får I, det hører i fra mig, som som selv har netop gjort det modsatte, har taget rigtig rigtig meget hjem på hjemmefronten før før i tiden, og det gjorde det gjorde heller ikke noget godt. Så få der få der nogle gode professionelle folk omkring dig så kommer der lige to ret kritiske her. Det er derfor, de røde. Tip nummer 6 og 7. Du skal ikke bare holde ideen for dig selv. Jeg ser heldigvis færre og færre af den her type iværksættere, men de findes dog stadig derude. Dem, som går og putter med det, eller er super bange for at tale højt omkring det, skrive om det ude på sociale medier, fordi de er bange for, at en konkurrent får øje på det, og dermed duplikerer dem og kører dem af sporet. Det, det går simpelthen ikke, fordi der er typisk langt mere at vinde på at tale højt om ideen og inddrage folk øh, og være transparent og åben omkring det, du gør. Der, der er typisk langt mere, øh, øh, du kan vinde meget mere øh, momentum i at tale højt om det, end at, end at gå og gemme det væk. Jo mere du taler om det, jo mere ærlig du er omkring det, jo flere du får involveret, jo flere ambassadører skaber du, jo flere ringe i vandet skaber du, som, som kan hjælpe dig til, til vækst. Du, når du taler om det, det du gør, og når dit netværk ved, hvad du laver, så er der bare mange, mange flere, der kan hjælpe dig fremad, og der kan bringe dig i spil, og der kan sende leads din retning. Så, så det er, jeg, jeg ser næsten ikke. Øh, men, men, der, kan være, der kan være situationer, hvor man er nødt til at holde ideen for sig selv, for eksempel hvis man har noget, der, er blevet, der skal patenteres og der skal beskyttes, og man, man deri har en juridisk aftale om, at man, man ikke må, må, tale om det eller, eller afsløre noget. Så selvfølgelig så kan der være situationer, hvor det er gældende, men, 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 men dyrk transparenten, dyrk få fortalt folk om, hvad det er, du, du render og gør. For folk vil faktisk virkelig, virkelig gerne hjælpe. Og de kan først hjælpe dig, når de forstår, hvad, de la hvad du laver. Og de kan rigtig først hjælpe dig, når de forstår at videreformidle det, du gør. Så, så uddan dem. Uddan dem i den problemstilling, du arbejder med. Uddan dem i, hvad løsningen er. Så de kan gå ud og, og agte på, øh, på, på dine vegne. Det sidste tip inden vi lige hopper til næste del, det er, at øh, den her, den har jeg faktisk ikke gået ud med før, øh, indtil jeg blev bekendt med sådan en ret øh, specifik situation. Øhm, dog er det også noget, jeg selv har oplevet mange gange i løbet af min egen iværksætterkarriere. Og det det her med ikke at stole øh, blindt på mundtlige tilkendegivelser, det, det er lidt kynisk, og det er ikke fordi, jeg vil være bitter øh, eller, eller sur, eller sådan have nogen øh, mistillid generelt til, øh, til folk derude. Men, men jeg er simpelthen nødt til at sige, at du er nødt til at risikosprede dine muligheder. Det er ikke særlig smart bare at satse alt på sort. Fordi der er faktisk ikke noget, der er sikkert, før den faktura, den er betalt. Og grund til, at jeg siger det her, er, at det er fordi over tid er det gået op for mig, og grund til, at folk siger, lige hvad de har lyst til i forhold til at hjælpe dig frem, og lover dig guld og grønne skove, og får fortalt, at øh, den er der næsten, og du kan bare, altså I skal bare satse på det her, og det bliver skide godt. Det er fordi, de faktisk virkelig, de virkelig gerne vil dig, og de vil dig gerne så meget, at de får lovet dig, meget mere end de overhovedet kan leve op til fordi de er måske ikke nødvendigvis beslutningstageren i sidste ende men de vil så gerne satse på dig og de ser så mange muligheder af dig at det op i deres hoved bliver til sådan en tanke der, der er så meget potentiale i den her person at resten af min organisation må da også kunne se at vi skal satse på det her individ og lave et samarbejde med det her individ men Grunden til, at jeg alligevel vælger at tage den med i dag, det er, fordi jeg har set startups simpelthen satse alt på sort og satse på at lave, altså at redde hele deres omsætning eller skabe hele deres omsætning ved hjælp af et stort samarbejde, som hele tiden lige ved og næsten har været ved at være i mål og være klar. Og lige pludselig er det for mig som mentor gået, gået op for mig, at kan vide, om de overhovedet snakker med den rigtige beslutningstager, kan vide, om, om samarbejdet nogensinde har været op på det direktionsniveau, hvor at der er faktisk noget sikkerhed i vente. Og så er der nogle gange sket det, at det hele er faldet til jorden, måske sådan helt inde i tredje til sjette måneds samarbejde med det her ene sats, og så har man fundet ud af, at det var en varm luftballon, og der simpelthen faktisk ikke var noget at, at hente i det her samarbejde. Og det er død og pine, simpelthen så, så ærgerligt for alle parter. Og, og man som founder vil også gerne øh, helhjertet sig til nogle specifikke samarbejder, og ikke, og ikke gå ud og snakke med alle konkurrenterne i, i mellemtiden, fordi det synes man moralsk er det rigtige at gøre. Men man er simpelthen nødt til at passe på sit eget startup. Så selvom der er nogle samarbejder, der er lige ved at være i mål, og man tænker om to måneder så er den der, jeg behøver ikke gøre mere nu, fordi der er profit på den anden side af de to måneder, så må du simpelthen ikke, du må ikke satse altså, så blindt øh, på det. Du er nødt til stadig at holde nye leads i gang, du er nødt til stadig at opsøge samarbejder, øh, og gå og forberede hele dit marked. Øh, det er simpelthen det bedste at gøre for, for at risikosprede øh, sin virksomhedsmuligheder ud over flere parter, og så, så kan der nogle gange ske det at det hele så kolliderer, og alt så flasker sig samtidig. Og så må man jo så deal med det på, den, til, på, det tidspunkt. Det er jo så også en luksussituation, men, men det kan så være lidt ubelejligt, at, at flere ting så flasker sig, og så, så løber man til gengæld og halter bagefter på ressourcer til at løfte alle opgaverne på, på en og samme tid. Med, men, men det er dog vigtigere og bedre at, at du lander flere opgaver på, på én gang End at du har sat sig på noget i flere måneder Og så falder det samarbejde til jorden Og så har du ingenting på den anden side af det Og du har heller ikke gjort noget for at opdyrke noget nyt De, næste, øh, de seneste par måneder Vi har lige et kvarter tilbage inden jeg slutter herfra Og det passer med at vi lige har de to sidste ting vi lige skal snakke om Og, og det er rigtig meget noget mentalitetsmæssigt jeg vil rigtig gerne give jer en, en lektie i sommerferien, som er, at, øh, som er, at I skal simpelthen finde jeres indre barn frem, hvis I ikke allerede har det. Og det er også derfor, jeg har valgt lige præcis det her specifikke billede øh, til det her med at navigere i det ukendte og rejse der for fejl. For I er nødt til. At at tage ved lære og blive inspireret af, hvordan et lille barn simpelthen tilgår verden. Nysgerrigt vender og drejer ting, stiller spørgsmålstegn ved det, de ser. Spørg hvorfor flere gange i streg for at forstå. Prøver at gøre noget med sin krop, prøver at få ting til at passe sammen og fejler, og fejler uløseligt mange gange i streg. Men I ser jo aldrig et barn bare lægge sig ned og give op og så sige, det var det, de rejser sig og prøver igen. De går for at kravle til at kunne gå. Hver gang de falder, så rejser de sig op som ligesom sådan en boksebold, der kommer tilbage til dig. Og det er den her del, det er den her mentalitet, det er den styrke, der gør, at du virkelig vil få succes som iværksætter. Fordi du er nødt til at kunne rejse dig for det, du fejler med og ikke at og, og, og hæfte dig for meget ved, at at du tog fejl, men faktisk vende din mentalitet om til at tænke, kæft, for var det godt, jeg tog fejl? Du skal til at begynde at omfavne det at tage fejl, fordi så ved du, at du blev klogere. Vi, lærer, vi, vi som mennesker lærer 10 gange så meget af at begå en fejl, kontra at ramme i første forsøg. Nogle, jeg har fulgt nogle startups, som faktisk har, har, har nailet øh, deres iværksætterprojekt i aller, aller første forsøg. Så de er ikke at begå særlig mange fejl, og ret ind over for særlig mange fejl, øh, før at, at den bare var der, og blev til en bragende succes. Men det interessante er så, at det er de her mennesker, jeg også typisk ser, så prøve med noget nyt igen allerede. Øh, prøve sig med noget nyt igen bagefter. Og det er Typisk, øh, og, og typisk ser jeg, at det faktisk ikke lykkes for dem, fordi de ikke lærte alle metodikkerne og fremgangsmåderne i, hvordan de, de, de drev det til en succes, fordi det bare blev til en, en overnight succes. Og, det, og der, der, der roser jeg mig selv og laver og laver en lille dans, når jeg i, i stedet lancerer noget og tager fejl øh, i min opstartsfase, fordi så ved jeg, at jeg er kommet, jeg er kommet tættere, jeg kommer tættere på at forstå, hvorfor det er noget, som virker. Fordi det er det, der sker, hver gang vi fejler med noget, hver gang vi løber panden mod muren, så kommer vi tættere på at forstå, hvorfor det er noget andet virker. Og det er jo det der, hvorfor er det, at det virker. Det er det der med at blive bekendt med adfærden, værdiskabelsen, altså den her klassiske value proposition, man snakker om. Det er den, man skal forstå og nørde så indgående, fordi så rammer man, og så skaber man et produkt, som virkelig kan bære, bære dig som iværksætter, og som du, du kan leve af. Så I skal finde jeres, jeres barnlige sind frem, øh, og den her skepsis omkring verden. Og når I nu tager på sommerferie, om I skal holde den herhjemme, eller om I tager ud og rejser, så prøv, så prøv at sætte jer ned når noget fungerer godt, når noget var en god oplevelse, så prøv at snakke snak med de andre om, hvorfor var det, at det var en god oplevelse. Når noget var en dårlig oplevelse, så snak om, hvad det var, der gjorde det til en dårlig oplevelse. For du kan som menneske og som iværksætter hente så enormt meget inspiration fra, fra alt andet end det, du opererer i branchemæssigt. Der er vildt meget af det, jeg laver i Founder Mentor, hvor jeg henter min inspiration fra sportens verden altså måden vi arbejder med elitesportsudøvere og, og, tænker på og arbejder med, hvordan vi egentlig kan, kan, lære af det og føre det over i måden vi arbejder med iværksættere på. Du behøver ikke at hente din inspiration ud fra, hvad dine konkurrenter har gjort, eller hvad trendforecastene inden for dit område, de siger, der kommer til at ske her. Du kan finde inspiration i, i næsten alt. Og jeg ved ikke, om det er min designmæssige baggrund, der, der gør, at det er noget, jeg bruger særligt meget tid på. Men, men jeg kan fortælle jer, at når man studerer design, så lærer man at finde inspirationen i, i alt andet end, end det produkt, man man lige præcis sidder med. For eksempel hvis det bare er en møbeldesign, så finder man skal man gå ud og lære i, at at finde sin inspiration i naturen eller eller et eller andet øh, helt andet sted end hvor man troede den var så, som, som man design, som, så når man studerer design så arbejder man rigtig meget med hvordan man skildrer verden, hvordan man opfatter verden og hvordan man sådan ligesom betragter den og bryder den ned i, i enkelte små værdiskabende rejser så, så prøv at gøre det når I, I, I tager på sommerferie så prøv at forholde jer kritisk til det I ser og oplever og prøv at se, om I kan sådan lidt, lidt workshop-agtigt tænke det ind i det, I prøver at komme i markedet med. Også bare fordi, så kan det være, at I får en unik konkurrencemæssig fordel, hvis I henter jeres inspiration i noget, som konkurrenterne ikke havde tænkt over. Det har jeg i hvert fald også haft æh, rigtig god succes med at gøre. For eksempel lige, da jeg arbejdede med, med software, og vi skulle lave pakkeløsninger der. Øhm, og, og for eksempel at finde inspiration fra hele øh, mobil øh, og tele, øh, teleselskabsbranchen øh, og måden de lavede pakkeløsninger på. Så det handler om om hvordan du du betragter verden. Det her det var bare lige sådan en lille opsummering, en, så vi alle sammen har set det mejslet i i sten. Se verden med et barns øjne. Brug dine fejl til at bevæge dig hurtigere fremad. Det er det her princip, man kalder for, for fail fast and fail forward. Det her med at blive rigtig, rigtig glad for at begå mange fejl hurtigt, fordi mange fejl hurtigt, det får dig meget, meget tættere på det endelige resultat, end at du prøver at jagte og have ret fra, fra start. Det er virkelig sådan den der, hvis der er virkelig er et takeaway, I skal tage, tage med for i dag, så er det det der med at arbejde med jeres failure-mentalitet så skal I forholde jer, ja, som sagt, kritisk til de allerede eksisterende løsninger. Det er altså også meget, meget nemt for iværksættere at blive forblændet af, at man læner sig. Jeg hører så mange iværksættere øh, sige, at det, de gerne vil, det er, at de vil gerne blive til noget eksisterende, de har set ude i markedet. Noget, der fungerer rigtig godt. De vil gerne være den nye Spotify eller den nye... Øh, ja, nu var Shopify så det andet øh, ord, jeg lige kunne komme på, men de vil gerne, rigtig gerne være noget, som de allerede synes, der fungerer godt. Og det har jeg det sådan lidt, det, det skulle sgu fornemt, det skulle ikke godt nok, du skal stræbe efter jo at være bedre, end det eksisterende. Og derfor er du også nødt til at forholde dig kritisk til det, du synes, der fungerer godt derude. Du skal ligesom kunne se, du skal kunne se ud over det, du er bekendt med, og det, der er bevist, der er godt nok. Du skal kunne man siger sådan inden for design og arkitektbranchen, man siger, at man skal kunne give form til det ukendte. Og det er en mega, mega svær øvelse, men, men det er det mentalitetsmæssigt, I skal prøve at overveje, kunne det ikke godt blive bedre end det eksisterende. Så I skal virkelig prøve ja, aktivt at bibeholde det her, det her mindset omkring det. Det sidste, vi lige skal slutte af med, og så kan vi nemlig heller ikke kapere øh, mere for i dag. Men det er det her med at dyrke øh, din egen bevidsthed. Det er, det er simpelthen nøglen til at hacke sit eget liv som iværksætter. Det er at arbejde med, med sin egen selvbevidsthed. Og forstå hvad det er der motiverer en. Og hvad det er der demotiverer en. Fordi når man har noget der motiverer en så er det typisk det, at man har lyst til at prøve at valge sin, sin energi og sine ressourcer hen og lave den her type opgaver. Øhm, jeg ser det meget for øh, tekniske co-founder teams, hvis de alle sammen er meget tekniske på holdet, og det for eksempel er en softwareløsning, så er det der med at bygge nye features, øh, det er bare helt vildt fedt. Og vi laver hele tiden en feature, der kan fixe en fejl, og hver gang vi har et problem i virksomheden, så bygger vi en ny feature, fordi det er vi gode til. Øh, og det er det, der motiverer os, øh, og det er der, vores kompetencer ligger. Men måske er det faktisk de mere kommersielle ting, vi burde rykke på. Måske er det kommunikationen ud til. Måske er det at få lavet en skarp side, Så man skal være arbejdet med, hvornår forsømmer man øh, noget, som egentlig er aktuelt og, og, og dybt kritisk vigtigt, fordi man er demotiveret af opgaven, og fordi man ikke får taget hånd i hanke med sin egen demotivation omkring opgaven. Jeg har... Jeg har arbejdet enormt meget med at rykke mig selv øhm, inden for, for min ko kommersielle performance. Sådan noget som at lave sådan et webinar her. Sådan noget som at undervise. Takke jeg ja til at komme og holde oplæg. Eller være moderator er, er ting, jeg, jeg dybest set inde i mig selv frygter og afskyer helt vildt, fordi jeg er et meget, meget introvert menneske, og jeg har det rigtig godt for, for mig selv, og jeg vil faktisk egentlig helst bare holde mig i, i baggrunden. Men jeg ved, at det, der vil være godt for mit firma, det er, at jeg kommer mere ud, og jeg bliver mere public, øhm, og jeg bliver bedre til at tale foran mennesker. Så jeg ved, at hvis jeg vil opnå min, min, drømme med det, jeg gør, så er jeg død og pine nødt til at, at tage affære over for det, jeg ikke kan lide at gøre. Og så simpelthen tillære mig selv de kompetencer og træne de kompetencer om og om igen. Og jeg kan fortælle jer, hvis du... Nu har jeg gjort det ret intens i syv år, det her med bare at kaste mig hele tiden ud i min komfortzone, og hele tiden kaste mig over ting, som jeg tænkte, det, det kan jeg ikke finde ud af og jeg ved ikke, om det er en god idé, at jeg lærer det her. Når du begynder at vende dig til, at du kaster dig over ting, som du indledningsvis har tænkt, det kan jeg ikke, og du så gang på gang finder ud af, at det kan du godt, så begynder der altså at gå en lille smule sport i det. Altså, så begynder du virkelig, at, at din, din tillid omkring dig selv, øhm, og din forståelse omkring dig selv, den, den vokser simpelthen eksponentielt. Og opgaver, du førhen ville have sagt nej til, den får du langt større lyst til at sige ja til, fordi det begynder lige pludselig ikke at afskrække dig så meget, at noget er nyt og anderledes. Fordi du begynder virkelig at, at hvile i, hvad du kan. Fordi du har set dig selv gøre noget, så mange gange før. Så, så det er det her med, at så hvis I som founder, dyrker og du rykker jer, ud over jeres komfortzone, så, så vi I op, opnå sådan et øh, det er sådan et euforiserende moment af at, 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 at vide ja, lige præcis, hvor jeres grænser øh, og begrænsninger går, og at I hele tiden flytter jeres realismegrænse for, hvad, hvad der er, er muligt for jer. Og det, det, vil, det vil simpelthen skinne ud af jer, ud af til performancemæssigt at I er så bevidste omkring, at I godt kan ting, og at I kan sige ja til opgaver. Og det vil bare også gøre, at I med tiden får flere og flere af de her endofiner øh, udskilt, og så vil I kunne komme længere og længere væk fra den der stress- og, og, og angstfølelse, fordi at I, I simpelthen har kastet jer over noget ukendt så mange gange, at det simpelthen er blevet en naturlig fremgangsmåde for jer. Og jeg siger ikke, at det behøver nødvendigvis at være inden for iværksætterverdenen. Det kunne også være at tage ud og lave sådan noget lidt teambuilding-agtigt noget, eller, øh, eller bare sådan ja, på daglig basis udfordre, øh, hvad, man, hvad man selv kan. Øhm, nu har vi lige tre minutter tilbage, så slutter jeg herfra. Jeg kan bare lige komme med en helt konkret anekdote på noget, jeg gjorde sidste år for at rykke min, min komfortzone som founder. Jeg er ikke særlig søstærk, og jeg er også voldsom højdeskræk. Men sidste år, der tog jeg ud og sejlede på sådan et skoleskib med By Founders, hvor jeg skulle sejle med det i, i, i et par døgn øhm, fra Helsingør til Oslo. Og der der udfordrede jeg mig selv både i at sove altså i hængekøje, i sovesal og skulle være ombord øh, i høj bølgegang og kravle op i masten øh, midt ude på, på åben hav. Og jeg var simpelthen så meget ude af min komfortzone fra start til slut, men det gik jo simpelthen så fint, og alle var så søde, og de forbindelser og mennesker, jeg mødte undervejs, de er simpelthen blevet nogle af mine, mine kæreste forbindelser den dag i dag. Og da jeg kom tilbage fra den tur, så så jeg mig selv i et helt andet lys, fordi at jeg lige havde overvundet så meget af det, jeg tænkte, som var, som var min, min største skræk. Og, og, den energi, den er jeg kørt videre på, øh, ind ligesom i iværksætteriet, og den, den, energi og den øh, erfaring, den kan jeg trække på i, i det, jeg gør i det daglige som founder, som er rigtig meget et performance job. Jeg, slutter lige, jeg runder lige webinaret af her med at sige, at øh, de her fire ting, det er noget, jeg sådan slår ret kritisk ned på, når jeg som, som, som mentor arbejder med en founder. Det er, at øh, jeg skal have dem til at erkende, at de selv udgør hovedparten af deres strategi. Jeg kan sagtens rette op på en haltende strategi. Jeg kan også sagtens applaude og klappe af en, en virkelig god strategi, men men founder er... er altså afgørende for, om en god strategi, den rent faktisk, den bliver til noget, fordi det er founder, der skal føre den strategi ud i livet. Så skal du starte med at få styr på, hvornår du selv er begrænsningen i visse situationer. Du skal finde ud af, hvornår, når noget ikke fungerer, så skal du finde ud af, om du selv er den, det mønster, der går igen om og om igen i de her situationer, og så skal du prøve at arbejde aktivt med det så skal du forsøge at bevæge dig ud af komfortzonen lidt hyppigere end du gør, fordi det kan give dig enormt meget ekstra energi til dit liv som iværksætter. Og så skal du betragte processen, altså hvorfor du skaber iværksætteri, det skal du betragte processen som en lige så stor del af resultatet. Så du skal ikke gå ind i iværksætteri udelukkende for endemålet profit. Den grund, du skal gøre det, fordi at processen som founder kommer til at rykke dig som menneske, og det er gaven ved at gøre det min aller sidste final note, du skal huske på, når du er i det her. Det her er en analyse, der er foretaget ud af 100 iværksættere, der lykkes. Der har over 70% af dem fejlet med flere virksomheder for Så det sidste, jeg vil slutte af for i dag at sige, er gå ud og få begået nogle fejl så hurtigt som muligt, så I kan blive nogle rigtig, rigtig dygtige iværksættere. Tusind tak, for, fordi I, I så med og, og skrev til mig hvis I spørgsmål. Hej hej.